Frøken Abildgaard går i sin Abildgaard og river og planter og sår. Står jeg og kigger lidt ved hendes blå stakit, og ved I hvorfor? Jo, når frøken Abildgaard ser det mig, der står hernede ved lågen og glor, så bliver hun helt generet og laver alt forkert, lige indtil jeg går. Men hvis jeg altså bliver stående, virker det slående, at hun bliver gående. Der hun siger ikke en stavelse, mon hendes begavelse, den er helt på toppen. Mere jeg tror bestemt frøken Abildgaard mindst fylder 30 år, alligevel så står jeg og tror, at hun må savne noget, noget hun engang har fået. Men hvad er mon det? Mon frøken Abildgaard ved, hvilke ting der får mig til at gå hen, hvor hun bor. Bare jeg selv kunne se, hvad der er ved at ske, mon nogen forstår. Jeg mumler Abildgaard midt i mit fader, hvor hvad er det mon jeg gennemgår? Holder jeg året ud, svar mig dog kære Gud, så godt du formår. Er man en sær lille mærkelig en, har jeg fået vej i men af frøken Abildgaards ben. Er hun mund rigtig forhekset, det far kalder sexet, det kan vel ikke være værd. Hvad er det mund frøken Abildgaard har i sin Abildgaard, som jeg håber på at jeg får? Jeg savner også noget, noget hun engang har fået, men hvad er mon det? Ja, jeg savner også noget, noget hun engang har fået, men hvad er mon det? Du, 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 du. Fint.